Jeg plejer at sige på den her måde, at når Gud har udvalgt jer, så er jeg overbevist om, I er de bedste. Hvad gør man så? Jamen, der var ikke så meget at gøre. Han kunne heldigvis komme ud, så han åbner døren til bussen. Træder han ud af den, og jeg går ud fra, at han har ringet efter nogen. Og så vender han sig om, og så går han hjem. Jeg tror godt, han var klar over, at han ikke behøvede at møde på arbejde igen dagen efter. Min pointe her, det er noget, som vi alle sammen godt ved. Det er, at en ting er viden og teori og at bestå nogle prøver. Noget andet er rent faktisk at have erfaringen i praksis. Er det ikke sandt? Jeg er gift med en psykolog, så derfor ved jeg en lille smule om psykologistudiet på Aarhus Universitet. Jeg tror, de spytter et par hundrede psykologstuderende ud, færdige hver eneste år. Og det er faktisk sådan, at medmindre de studerende, de aktivt selv går ud og så finder en masse frivilligt arbejde eller får noget erfaring undervejs, så kan man reelt godt efter 5 års studie kalde sig selv psykolog, komme ud med eksamensvis og aldrig nogensinde have givet en times psykologsamtale-terapi til nogen. Det er lidt interessant, ikke? Og jeg tror, der er et eller andet i vores samfund om, at vi sådan ligesom vi dyrker lidt den der vidensdel. Og med god grund i øvrigt, altså Aarhus er jo ca. 350.000 indbyggere. Ud af dem er der 50.000 studerende. Den største koncentration af studerende i hele vores land. Og alligevel så er det som om, at vi godt ved, at viden er en ting, men praksis er noget andet. Ikke? Altså hvor mange af os ville have lyst til at være første klient hos sådan en psykolog? Det kan godt være, at de har læst alt om parterapi, bare for at tage et eksempel. Men hvis man aldrig selv har været i en relation, i et parforhold med et andet menneske, er det så os, der er første klient der? Vi laver tit sjov med vores politikere i forhold til erhvervserfaring. Er det ikke rigtigt? Der er sådan lidt en fordom omkring politikere, karrierepolitikere, at de har læst samfundsvidenskab, og de er gode til politik og spillet, men ved de egentlig, hvordan det er at sidde og arbejde et eller andet sted ude i samfundet, i det virkelige liv? Det skal så siges, det er sådan lidt en sandhed med modifikationer, fordi hvis man dykker ned i det, så langt de fleste af vores politikere, de har rent faktisk erhvervserfaring. Bare lige for at have den med. Men de findes kom også uden. Og det er ikke, fordi jeg skal udstille nogen overhovedet, men vi har blandt andet i øjeblikket en statsminister og en finansminister, som reelt ingen erfaring har uden for politik. Og jeg synes egentlig, det er lidt interessant, den her sådan videnssamfund, som vi dyrker, fordi vi ved utrolig meget, ikke? Vi ved, hvordan verden hænger sammen ned til de mindste atomer, ikke? For det meste kan vi forudsige, hvordan vejret bliver i morgen. Vi ved alt om, hvad der skal til for at leve en sund livsstil. Og alligevel så er der nogle områder af vores liv, hvor der er sådan en mangel på forbindelse mellem viden og praksis, ikke? I øjeblikket så er der flere børn og unge, som oplever psykisk mistrivsel, det vil sige stress, depression og angst, end der nogensinde har været før. Og det tal har faktisk bare været støt stigende. Man har målt det i hvert fald hen over de seneste 30 år. Og det stiger bare hver eneste år. Antallet af brudte relationer stiger også på et eller andet omfang. Det er blevet så voldsomt, at vi begynder at lave tv-udsendelser omkring det. Så vi kan rimelig hurtigt blive enige om, at viden er en ting, men at kunne omsætte det til handling, der skaber positiv forvandling, det er noget andet. Jeg har en svoger i Tyskland, som er lektor på et universitet. Og dernede, der er det faktisk et krav, at for at få den position, så skal man have x antal års erhvervserfaring. Og selv efter han blev ansat, jamen, så blev han simpelthen opmuntret til at fastholde noget bijob ved siden af. Fordi de er godt klar over, at hvis han kan fastholde noget reel erhvervserfaring sammen med sin undervisning, så bliver han også en bedre underviser. Hvis vi nu tager alt det her, I tænker, vi er trods alt i kirke, hvis vi nu tager alt det her og så overfører til den kirkelige verden, er det så ikke interessant at tænke på, at vi har faktisk en Gud, som også valgte at blive menneske som os, for at vi ikke behøver at følge en Gud, der ikke ved, hvordan det er at være menneske. Det han faktisk signalerer, det er, at han ønsker en tæt relation til os. Og selvom Gud er alvidende, almægtig, har skabt os, kender os, som ingen andre, og som vi aldrig kommer til at kende os selv, så har han alligevel valgt at gøre det, og noget af det, vi får ud af det, det er blandt andet, at vi kan være sikre på, at vores Gud rent faktisk ved præcis, hvordan det er at være menneske, hvordan det er at gå på den her jord. Føle det, vi føler, opleve det, vi oplever. Det er ret fantastisk.
Min pointe med alt det her, nu skal I ikke misforstå mig. Jeg er selv i gang med at læse en masteruddannelse og sådan nogle ting. Jeg er ikke, absolut ikke imod at opsøge viden. Det er ikke der, vi er henne. Min pointe er sådan set bare, at en gang imellem, så tror jeg, det er vigtigt at stoppe op og lige tjekke efter, er der balance? Er der balance mellem alt det, jeg ved, alt det, jeg putter i hovedet, og det, jeg lever ud? Det er jo derfor, Jakob, han skriver i Jakobs brev sådan her. Hvad ordet gør, ikke blot des hører, ellers bedrager I jer selv. Han siger ikke, hold op med at høre, men han siger, sørg for, at det, I hører, det også bliver omsat til praksis. Hvis du nu lytter med i dag, og du opfatter dig selv som kristen, så er der det her element af, det at være kristen, det er at være en efterfølger af Jesus. Det vil sige, målet med vores liv, det er faktisk ikke at blive troende. Det er ikke mållinjen. Det er startlinjen. Det er jo der, vi starter. Fordi vores mål er efterlignelse af Kristus, at blive mere som ham. Ved at følge hans eksempel, gøre det, han gjorde. Og på samme måde, nu skal jeg passe på, at jeg ikke støder nogen, men på samme måde, som at vi ved, at en politiker, der har læst statskundskab i 5 år, måske ikke per automatik ved, hvad det vil sige at lede et land, så betyder det heller ikke, at bare fordi du har været kristen i lang tid, har gået i kirke hele dit liv, har læst en masse i din bibel, kan den forfra og bagfra, bare fordi at du er i stand til at udlægge svære teologiske passager, det er ikke ensbetydende med, at du nødvendigvis er en moden kristen. Der blev meget stille herinde, ikke? Vi tager den lige igen. Viden er godt, absolut, og lad os endelig bare blive ved. Men at jeg har hørt 100 podcasts, og en prædiken er ikke ensbetydende med, at jeg kan finde ud af at leve det ud. Det er 2 forskellige ting. Fordi hvis ikke jeg lever det ud, jeg tror, hvad er det så, der sker med min tro, så er den i virkeligheden bare i mit hoved. Den bliver teoretisk, ikke? Det er sådan et koncept, som aldrig nogensinde kommer nogen til gavn, som aldrig skaber forvandling. Og det, jeg er interesseret i, det er, at vi tager den viden og begynder at gå lige så meget op i at praktisere vores tro, som vi gør i, og fylde nyt i. Så lad os lige, vi kigger lige kort på et menneske som os. Han hedder Kong Salomon. Og ved første øjekast, så ligner han måske ikke helt et menneske som os. Han var konge, ikke? Det ligger lidt i titlen her. Så var han højst sandsynligt en af de mest velstående mennesker, der levede på den tid. Og for lige at toppe den, så var han også at betegne som det klogeste menneske, der findes. Og ikke bare sådan i høj IQ, men i at Gud selv havde indlagt visdom i ham, og sagt, at der havde aldrig været nogen som Salomon før ham, og der ville aldrig komme nogen som Salomon efter ham. Det her, det var en person, hvor mennesker de simpelthen strømmede til for at få hans råd. Men der, hvor han begynder at ligne mennesker som os, det er, at på trods af al hans visdom, på trods af alt det, han nu vidste, og alt det, han havde, alle de ressourcer, han havde, position, han har, så var der områder af hans liv, hvor, som simpelthen lå i ruiner. Der var områder af hans privatliv, der lå i ruiner. Og han oplevede modgang og udfordringer, og han traf dårlige beslutninger, ligesom alle os andre. Og det drev ham endda til på et tidspunkt til at sige sådan her. Jo. Vi går lige tilbage en gang. Det tror jeg ikke, jeg har den med, så læser jeg op i stedet. Han siger, så kom jeg til at hade livet. For mig var det, der sker under solen, ulykkeligt. Og når han siger, det, der sker under solen, så mener han alt. Ikke? Det er jo alt, der foregår her på livet under solen. Alt er jo tomhed og jagen efter vind. Så på trods af sin visdom og sin magt, så ender han faktisk med, på et tidspunkt hen mod slutningen af hans liv, og simpelthen distancerer sig selv fra Gud. Og det får den konsekvens, at hans kongerige bliver reddet over efterfølgende. Det vi kan lære det her, det er simpelthen, at du kan være det klogeste menneske i hele verden, og stadig træffe elendige beslutninger. Er det ikke rigtigt? Og så er det som om, på en eller anden måde, flere tusind år efter, at Salomon han har levet. Når vi så oplever, at der er sådan en manglende forbindelse mellem vores viden og vores virkelighed, så forsøger vi alligevel den samme strategi. Vi gør det, at vi siger, så må det være, fordi der er noget, jeg mangler at vide. Der må være noget mere, jeg skal vide. Der må være en åbenbaring. Der må være et eller andet her, der gør, at der ikke helt er forbindelse mellem min viden og min virkelighed.
Vi har i dag indført læringsplaner helt ned i vuggestuealderen. Det vil sige, før de små børn er fyldt 1, der er der læringsplaner for, hvad de skal vide og kunne. Vi bliver uddannet, så videreuddanner vi os, så efteruddanner vi os, så bliver vi certificeret som aldrig før. Og samtidig så kæmper vi med at finde ud af, hvordan man lever et liv sådan i sund balance. Vi tager til gudstjenester, konferencer, hører podcasts osv. Og alligevel, så er det som om, at det ikke løser alle vores problemer. Og spørgsmålet er jo så, findes der en bedre strategi? Kan man gøre noget andet for at være en efterfølger af Kristus, for at leve det her balancerede liv, som er noget andet end bare at fylde mere i? Så derfor så hopper vi væk fra kong Salomon og hans strategi, og ind i det nye testamente, hvor vi skal ind og kigge på Johannes døber. Og der står sådan her i Lukas 3. I kejser Tiberius 15. regeringsår fik Johannes, Zakarias søn. Så Johannes, det er et utroligt almindeligt navn på det her tidspunkt. Så det er Lukas, han er i gang med at skrive, og han skriver den her meget ordentlige, historisk korrekte beretning. Så er han nødt til lige at kvalificere og sige, hvem er det nu, Johannes er? Og sådan siger han, det er Zakarias søn, som holdt til i ødemarken. Det siger ikke os så meget, men på det tidspunkt, da han skrev det, der havde alle vidst, hvem det var, da han skrev det her. Han siger, at han fik et budskab fra Gud. Landet var besat af romerne, og Pontius Pilatus var guvernør i Judæa. Herodes Antipas regerede i Galilea, og han fortsætter. Det han egentlig gør her, det er, at han gør det faktisk nemt at fact-checke. Det vil sige, hvis man levede på det her tidspunkt, og man læste den her beretning, så ville det være ret nemt at gå ind og så sige, ja okay, det skete der og der og der. Så man kan se, at det er ikke en fiktiv historie, han er ved at skrive, han er faktisk ved at skrive en beretning. Så det er lidt det, han gør med alle de her forskellige fakta. Det, der så sker med Johannes, det er, at han forlader ørkenområdet, efter han har fået det her budskab, han føler, han skal dele. Og så vandrer han ned i et område omkring Jordanfloden. Og der begynder han at forkynde, at folk de skal omvende sig fra deres synd og deres ondskab, og de skal komme, og de skal lade sig døbe og få tilgivelse for deres synder. Og det fornemmer man lidt, at det gjorde ham både utrolig populær, men faktisk også utrolig upopulær. Populær, fordi der er flere steder, hvor der står, at alle i hele Judæa kom for at høre ham. Gå ud fra, at det er en overdrivelse, men selv hvis bare nogle få, altså en lille andel af det, så det er jo flere 100.000 mennesker, vi snakker om. Så det vil sige, at hans navn blev ret hurtigt kendt rundt omkring. Så blev han upopulær blandt de jødiske ledere, fordi jøderne havde jo på det her tidspunkt allerede strikket et fint system sammen i forhold til, hvordan man skulle leve for at være en god rettroende jøde. De havde en masse forskellige lov, de havde fået, en masse retningslinjer, og de levede efter den her devise, at hvis de nu overholdt alle dem, jamen så var de gode, rettroende jøder. Og så tænkte man, hvem er den her tosse ude fra ørkenen, som kommer og siger, at folk skal holde op med at lytte til os, og i stedet for at gå ud og lade sig døbe i Jordanfloden. Og i virkeligheden så handlede hele Johannes budskab jo om at gøre folk klar til, at Jesus skulle komme. Han var sådan en slags opvarmning for Jesus. Jesus kommer snart og gør noget nyt, og hvis I vil være en del af det, så omvend jer fra jeres ondskab, begynder at leve sådan her efter Guds riges værdier. Fordi det, der sker, når I begynder at gøre det, det er, at når så Messias kommer, så vil I begynde at kunne genkende nogle af de værdier i ham. Så vil I kunne genkende ham. Men de religiøse ledere, de vælger så at tage en dagsrejse fra templet ned til Jordanfloden, fordi de skal ned og finde ud af, hvem er den her mand, der står og råber herude. Og de kommer så derned sammen med hele den her kæmpe menneskemængde. Og Johannes' reaktion på det, det er, at han siger, velkommen, velkommen til. Og så råber han ud over dem, så siger han, slangeyngel. Slangeyngel. Hvem har bildt jer ind, at I kan slippe for Guds straf? Som om det ikke var fornærmende nok, at han stod derude og fortalte folk, at de skulle holde op med at lytte til de religiøse ledere, så tager han de her mennesker, som jo er de mest respekterede i det jødiske samfund, og så kalder han dem for slangeyngel. Og så siger han, hvem har bildt jer ind, at I kan slippe for Guds straf? Jøderne, de vidste jo alt om Toraen. De her religiøse ledere havde gjort det til deres livsmål at vide alt om retningslinjerne for, hvordan man levede som rettroende jøde,
hvordan man ligesom sørgede for, at man var i good standing med Gud. Og så står han og siger, hvem har bildt jer ind, at I kan slippe for Guds straf? Og så fortsætter han, nej, hvis I vil være forberedt til, når Messias kommer. Så bevis med jeres liv, at I er villige til at vende jer bort fra jeres synder. Det hjælper ikke at sige, vi er da børn af Abraham. Lad mig fortælle jer noget. Gud kan forvandle stenene der til børn af Abraham. Det nytter ikke noget, at I finder stolthed i jeres forfædre. Det nytter ikke noget, at I finder stolthed i alle jeres retningslinjer. Bevis med jeres liv, hvem I er. Der er nogle af oversættelserne, som siger, bær frugt. Lad det være synligt. Lad jeres tro blive omsat til handling. Og jeg sådan tænkte, kan jeg vide, hvad Johannes ville have sagt, hvis han nu havde været her i dag og talt til os? Måske så kunne det have været noget i retning af, det hjælper jeg ikke at sige, vi er kristne, og jeg kan min bibel forfra og bagfra, og jeg går i kirke hver søndag. Nej, bevis det med jeres liv. Gud kan forvandle stenene derovre til kristne. De tror også på, at han findes. Bevis det med jeres liv. Au. Er det kun mig, der bliver en lille smule ramt af det her? Nå. For sådan lige at gøre det helt klart. Vi taler ikke om, hvordan man bliver en del af Guds rige. Det har været og vil altid være en evig gratis gave for Gud selv. Det er hans nåde og hans nåde alene, der ligesom bringer os ind som en del af hans familie. Det vi taler om her, det er jo, når vi er kommet over, ikke mållinjen, men startlinjen, og vælger at være efterfølgere af Kristus. Hvad vil det sige, at være efterfølger af Kristus? Det betyder at udleve det, vi tror. Og det er jo i virkeligheden der, Johannes ord bliver relevant for os. For hvad nytter det, at jeg ved en hel masse om, hvad der står? Jeg er i gang med at læse en master i teologi, og det er super godt, det er slet ikke det. Men hvad nytter det, at jeg ved, hvad der står, og jeg kan udlægge det, hvis ikke jeg omsætter det til handling? Og hele den her folkemængde, de har fanget den. De forstår godt, okay, der er noget, vi mangler her. Og så siger de ganske simpelt til Johannes. Jamen, hvad skal vi da gøre? Hvad er det så, vi skal gøre? Og de spørger jo sådan ud fra et sted, der passer til, hvor de er. Så det, de i virkeligheden siger, det er, jamen, hvad er det, vi mangler? Ikke? Altså, nu har vi alle de her regler og retningslinjer, det ved vi alt om, men hvad er det, vi mangler? Hvad er det, vi mangler at gøre? Altså, hvad er det nu, som du siger, som de religiøse ledere ikke helt har fanget endnu? Hvad er det, vi mangler at gøre? Og i dag kunne det have været, jamen, hvor meget skal jeg så læse min bibel? Altså, hvor meget skal jeg bede? Hvis det ikke handler om at gå i kirke hver søndag, hvad så handler det så om? Er det om jeg er pinsekristen, eller apostoler, eller katolik, lutheraner, metodist, baptist, og den liste, den fortsætter, ikke? Altså, religiøs ståsted er en ting. Hvad med politisk? Altså, for at være en god kristen, der efterfølger af Jesus, skal jeg så stemme kristendemokraterne? Eller skal jeg stemme konservative? Eller skal jeg være DF'er? Eller hvor er det helt præcis, at jeg kommer til at ramme ind, sådan at jeg kan sige, men nu lever jeg det ud? Hvad er det, jeg mangler? Hvad er det, jeg ikke lever op til? Og Johannes, han svarer dem. Og det her, det er dybt, så hold godt øje og følg med her. Den, som har to kjortler, skal give den ene til den, der ingen har. Jeg kan godt sige, at de har været forbavsede. De har let efter et dybt teologisk svar, eller et eller andet, og tænkt, det er det her, vi mangler nu. Gør vi sådan her? Og alt, hvad de kender, det er, at vi skal overholde de her retningslinjer for at være rettroende jøder. Og så kommer Johannes, og så siger han, den, som har to kjortler, skal give den ene til den, der ingen har. Og han fortsætter endda og siger, og den, der har mad at spise, skal dele med den, der intet har. Del. Jeg har to små piger. Den ældste er 6 år gammel, starter i skole her lige efter sommerferien, og den yngste er 3, snart 4. Det her, det er jo sådan noget, jeg kæmper med at lære dem. Ikke? De kommer jævnligt, nok egentlig på daglig basis, og flere gange om dagen op og skændes over et eller andet legetøj. Og så siger jeg, del. Kan I forestille jer reaktionen, da Johannesen har stået herude og kigget ud på de mest respekterede af jødernes ledere, og så sagt, det er det her, I skal gøre. Del. Så er der en gruppe af skatteopkrævere derude også. Og de kommer også op til Johannes og siger, hvad så med os? Hvad er det, vi skal gøre?
Og skatteopkræverne, de var sådan lidt, de var i virkeligheden de mest forhatte mennesker i hele det her samfund. Jeg ved ikke, hvis I har læst nogle af de her beretninger om dem, så kan det være, at I har lagt mærke til, at de står ofte beskrevet sådan i kategori sammen med syndere. Så står der, Jesus spiste sammen med syndere og skatteopkrævere. Har I tænkt på, hvor forhat man skal være, for man ikke kan få lov til at høre med i kategorien syndere, men man bliver udskilt af den, og så sige, vi har alle de her slemme mennesker, alle synderne, og så har vi, så har vi skatteopkræverne. Ikke? Altså, de kommer frem, og så siger, hvad så med os? Hvad kan vi gøre? Og Johannes, han fortsætter lige i samme spor. I skal være ærlige. Ja, igen noget, jeg prøver på at lære mine børn på 6 og 3 i øjeblikket. I må ikke opkræve mere i skat, end det beløb, I har fået besked på. Og den sidste gruppe, vi hører om, som kommer op og spørger her, det er en gruppe soldater. En gruppe soldater, som er indsat af Romerriget for at føre kontrol og oprette noget fred i området. Men som i øvrigt ikke var romere. Det var sådan mere en form for lejesoldater, som var hyret ind fra en masse naboregioner og lande, som jøderne havde nogle voldsomme stridigheder med. Så det var faktisk nogle folk, der havde hinanden, altså virkelig, som kommer ind, og så får de en position, en magtposition givet til dem af romerne. Og Johannes siger til dem, misbrug ikke jeres magt til at presse penge ud af folk. Lad være med at arrestere nogen på falsk grundlag, håber om at modtage bestikkelse, men vær tilfredse med den løn, I får. Vi gør det indimellem langt mere kompliceret at følge Jesus, end vi behøver. Det er altså ikke så kompliceret. Der er et helt kernebudskab om Guds kærlighed til os, som vi er kaldet til at give videre. Indimellem så møder vi nogle mennesker, som kommer op og så efterspørger, hvornår kan vi få noget dybere undervisning på de her søndage gudstjenester. Og jeg beklager, at det ikke lige blev i dag. Men de kommer op, og så siger de, hvornår kan vi få noget dybt, noget med noget kød på? Ikke? Og det, de i virkeligheden spørger efter, det er jo et eller andet, der kan give dem en aha-oplevelse, eller sådan havde jeg aldrig set det her før, eller sådan den der oplevelse af en åbenbaring, og tilegne sig noget ny viden. Og man leder efter noget dybt og kompliceret. Men problemet er, at der findes ikke dyb undervisning inden for kristendommen. Jesu budskaber var relativt simple. Dybden derimod, den opstår jo faktisk, når det er, at vi begynder at praktisere de simple budskaber. Fordi de er simple i teori, de er ikke simple i praksis. Hvis de var det, så gjorde vi det jo alle sammen bare på daglig basis. Dybden, den opstår, når det er, at vi begynder at træde ud. Når vi begynder at skulle finde muligheder for at vise Guds kærlighed. Når vi begynder at møde mennesker der, hvor de har brug for omsorg, for hjælp. Så er det jo lige pludselig, at det bliver dybt. Ikke? Vi træder ud af steder, hvor vi ikke længere kan bunde, og får nogle oplevelser og tænker, okay, er der mennesker, der også går igennem sådan noget? Er der mennesker, der har brug for det her og for min hjælp? Når det er, vi praktiserer det, vi tror på, når vi praktiserer, at mennesker har værdi, og at vi er kaldet til at elske dem på samme måde, som de elsker os, så bliver det dybt. Det er der dybden af kristendommen, den findes. Ikke i svære teologiske passager eller andet af den dur. Jeg ved ikke, sådan, hvad for nogle associationer du får, når du læser det, Johannes han siger her. Men pointen med alt det her, det håber jeg også, I fanger, det er jo ikke på nogen måde overhovedet at skulle inducere nogen form for dårlig samvittighed, eller, ja, vi gør det ikke godt nok, og nu skal vi bare i gang, eller piske en stemme. Det er jo faktisk ikke det, der er pointen, og det er heller ikke det, Johannes gør. Det, han gør, når han taler til dem, hvis man kigger på de der tre grupper, det er jo faktisk, at han gør dem opmærksom på deres privilegier, deres ressourcer. Han gør dem opmærksom på den magt, de har, og så siger han, lad være med at misbruge den, men lad den være til gavn for mennesker omkring jer i stedet for. Han gør dem opmærksom på, at der er en skævvridning mellem alt det, de har, alt det, de ved, og det, de lever ud. Da Jesus senere kommer på banen, og til sidst sender disciplene ud, så gør han det jo faktisk med det samme budskab. Han siger, gå ud og forkynd de gode nyheder. Fortæl dem, at Guds rige er kommet nær. Fortæl dem, at Guds rige er her, midt i blandt jer. Og ikke kun fortæl dem det, men vis dem det. Handlinger. Vis dem det i kærlighed. Be for dem, helbrede de syge. Men vis dem det.
Og når man læser sådan nogle af de gamle historiebøger, som i øvrigt ikke også er nogle af dem, der ikke nødvendigvis er kristne, så finder man ud af, at overalt, hvor de her kristne, de trådte ud, der skete der faktisk noget. De samfund, som tog imod budskabet, blev faktisk forvandlet. Man oplevede, at særligt kvinder og børn lige pludselig fik værdi i de her samfund, fordi dengang blev de anset for ingenting. Vi kan godt tro i dag, her står vi i år 2022 og føler, at vi er åh så moderne, og at det er den menneskelige udvikling og vores forstand, der har bragt os til, hvor vi er. Men i virkeligheden er der ikke noget, der hedder menneskets iboende værdi, før Jesus kommer på banen. Det er ham, det kommer med. Vi lever i dag i et samfund, som er et resultat af, at der var mennesker dengang, som valgte at praktisere deres tro og vise det. Og det her er nok i virkeligheden bare min pointe med i dag. Verden blev ikke forandret af mennesker, som troede. Den blev forandret af mennesker, som gjorde. Og normalt i en prædiken, så vil jeg slutte af her med at give nogle eksempler på, hvordan kan det så se ud. Det har jeg faktisk valgt at afholde mig fra, fordi lige så snart jeg begynder at gøre det, så kan man få nogle associationer til, men så skal vi alle sammen gøre det på den måde. Ikke? Altså, nu skal vi alle sammen gå hjem og sælge alt, hvad vi ejer har, eller halvdelen af det i hvert fald, og give det væk. Ikke? Det er ikke pointen her. Pointen er, at vi i stedet for vælger at lige kigge ind af og så sige, okay Gud, hvad er det, jeg har fået? Hvad er det for en position, jeg har? Hvad er det for en viden, jeg har? Hvad er det for en ressourcer, jeg har? Og hvor er det, at det er så godt, at det er nødt til at være til velsignelse for andre mennesker også? Og måske i virkeligheden også, hvad er det, du har at byde ind med, men som du lader være med, fordi du er lidt i tvivl, om det er godt nok, eller fordi der er sikkert nogle andre, der gør. Den der person kan se, har brug for omsorg, men de har jo sikkert familie omkring sig og venner. Ikke? Det er der nogen, der gør. Men hvad hvis alle tænker sådan? Ville det ikke være fantastisk, hvis vi kunne være en kirke, som til dels både går op i vidensdelen, går op i den, at vi lærer af hinanden, at vi bliver klogere. Vi fokuserer på det, der er godt. Vi fokuserer på sund undervisning. Men at vi går lige så meget op i at praktisere det. Vokse kærlighed til hinanden, til mennesker omkring os. Tænk, hvis vi kunne være sådan en kirke, som insisterer på, at vi vil vise Guds kærlighed i praksis. At det er sådan, folk skal opleve det først. De skal ikke bare høre vores ord, de skal mærke det. Vil I være med til det? Ja. Lad os bede sammen. Tak Gud. Fordi at vi kan få lov at være dine børn kvit og frit, far. Tak, at vi kan få lov at tage del i dit rige. Men tak også, at du udfordrer os til at følge dig, udfordrer os til at efterligne dig. Udfordrer os til ikke kun at udbrede budskabet om dit rige gennem vores ord, men også gennem vores handlinger. Jeg beder, du taler til os, viser os, hvor i vores liv vi kan være til velsignelse for andre mennesker. Hvor i vores liv vores overbevisninger og vores tro kan få lov til at være til velsignelse for mennesker omkring os. Og tak, fordi du hjælper os til at træde ud der, hvor der er dybt. Og der, hvor vi også er afhængige af dig og din hjælp for at kunne, være der, far. Tak fordi du inspirerer os, du taler til os, og tak fordi at du aldrig nogensinde leder os igennem fordømmelse eller dårlig samvittighed, men at du indgiver os med kærlighed og taknemmelighed, og det må være ud af vores overflod, at vi giver. Tak, far. I Jesu navn beder vi. Amen. Tak, Kevin.